Er du okay, Asger? En lille smule herude. Jeg kan godt høre, hvad fanden er det, der sker for dig lige nu? Hvorfor sidder du sådan hele tiden? Hvorfor sidder du sådan hele tiden? Det ved jeg ikke. Jeg kan godt stå på det der filmeri. Hvad? Jeg kan godt stå på det filmeri. Hvorfor sidder du sådan hele tiden? Prøv at forklare mig, hvad er der sker? Ja, har du stået på det filmeri? Hvad? Har du stået på det filmeri? Nej. Ved du hvad, skal du stå tavle? Ved du hvad, du lå der og råbte og skreg af mand uden pis. Og jeg har ikke filmet dig. Nej, det er fint. Nej. Hver gang jeg laver den, mand. Nej. Det kan jeg ikke sige. Der er ikke nogen, der siger, at jeg viser det til nogen. Jamen, jeg gider heller ikke sidde og se det, fordi det er det. Jeg spørger bare, hvad fanden er der galt med den lige nu? Hvad er der galt? Der er ikke noget galt. Anden jeg prøver på at være bare en lille smule godt humør. Men det kan man ikke, fordi du bliver pissesur. Nej, det gør jeg ikke. Ja, du gør. Nej, Du råber og skriger. nej, jeg har været så sød mod dig de sidste dage. Men du Hold da op, du er rigtig sød. Du hisser dig op. Du truer mig imod andet. Hold da op. Du hisser dig op hele tiden. Det gør du jo. Hold nu op, mand. Har du ikke hisset dig op over for mig? Nå, jeg forsvarer mig. Du flipper ud over mig. Jeg er så ked af, at Claudia har hun har set dig sådan her. Hun er sgu ligeglad. Nej, det er hun ikke. Jo, hun er. Nej, det er hun sådan set ikke. Nu er jeg lige så snakke med Vicky. Ja. Nu skal ikke tro, Claudia er ligeglad. Nej, hun er ked af det på mine vegne. Jeg har sådan her. Men det er ikke noget, hun går til at meget over. Og hvad mener du? Skal jeg bare blande mig ud af nu, eller lade det være? Nej. Hvad? Er det det, du siger?
Jeg skal bare sætte mig ind i stuen og lade det være. Ja. Og det du siger? Jeg siger ikke noget lige nu. Må jeg godt lov til at skifte min bundfra i stedet for? Ja, selvfølgelig må du det. Så det bliver filmet og sådan noget. Selvfølgelig må du det. Så stop den film der. Det skal jeg nok. Nej.